Der bliver mindre larm, og Diesel-Olsen og skraldebilerne fremover skal hente skrald i Slagelse. Som den første kommune i landet skifter Slagelse nu alle bilerne ud med nogle langt mere miljøvenlige skraldebiler. Det gavner ikke kun naturen, men også skraldemændene og kunderne. En moderne miljøskraldebil anno 2013 larmer, når den kører. Men når den holder stille foran skraldespandene, er det en anden sag. Jamen, som det ville have været før, så ville jeg kunne høre lastbilen i baggrunden, og nu kan I jo høre bussen i stedet for. Motoren slukker simpelthen, når bilen holder stille. Vi har været vant til, nu har jeg kørt i flere år, og komme hjem mere eller mindre med tinnitus, så det er rart. Det må jeg indrømme. Det er et stort batteri foran skraldekammeret på lastbilen, der gør, at den kan fungere uden motoren tændt. Det er ikke gået ubemærket hen her i Frølunde Fed ved Korsør. Ja, det er jo fordi, kunne høre, det var elektrisk, det der chippet. Og det gamle, det var jo hydraulisk, det laver jo frygtelig larm. Jamen, det er jo da rart, når man ligger derinde og tager solbad, som vi skal nu, når solen skinner. Så det er vi glade for. Den nye skraldebil er også god for økonomien, for den skulle efter sigende sluge 30% mindre diesel end den gamle. Jeg skal måske tanke en gang med 14. dag nu, i stedet for en gang om ugen, ikke? Men så mister man jo bare kaffe fra tanken. De nye skraldebiler er på vej ud på alle vejene i Slagelse Kommune. Som den første i landet har kommunen nemlig satset benhårdt på miljørigtig skraldeafhentning. Vi har underskrevet en klimaaftale, vi er med i borgmesterpagten, og dermed også et hensyn til miljø, og det vil sige nedbringelse af CO2, og derfor er det jo væsentligt, at det er nogle miljøvenlige biler, vi så sætter i gang. Jeg skal lige trykke, hvad der hedder cykelhusen, Jordan. Den er ikke færdig. Tilbage i sommerhusområdet er skraldemændene tilfredse med deres nye køretøj. Der er ikke de store I det hele taget er der godt styr på det, sådan da. Lige bortset fra, at jeg skal finde ud af, hvor jeg tog den her. Selskaber og skraldebiler kommer ikke til at give kunderne en dyrere regning. Faktisk regner kommunen med, at prisen bliver lavere for næste år.